Hej, hvad hedder du, og hvor kommer du fra? Hej, jeg hedder Peter, jeg kommer fra Beta Dwarf. Vi er her med vores spil Forced, som vi har lavet nogle gutter, som er sådan et... Spillet Forced er et co-op-spil, hvor man er nogle gladiatorer, der bliver smidt ind i en masse arenaer, og så kommer der en masse monster og fælder og alt muligt, der prøver at slå jer ihjel, og så skal man arbejde sammen om at overleve. Og så samtidig så har man sådan en sådan ånd, man kan styre. Det er nærmest sådan en fodbold, man kan kalde rundt, og så skal den bruges til at aktivere nogle ting, og så skal man styre den sammen og arbejde sammen om at klare det. Der er en lidt interessant historie bag Beta Dwarf. Kan du uddybe den? Ja, altså Beta Dwarf startede lidt som et skoleprojekt, hvor der var nogen, der blev enige om at starte et spilfirma og lave Forced. Men de havde ikke nogen sted at være, så de indtog bare et klasselokale på skolen. Og så var de der halvår eller år eller sådan noget. Og blev lidt smidt rundt, og så måtte de ikke være i et klasselokale, så flyttede de, og så kom jeg til. Og så jeg kom ud til dem, og hvor de var i det her klasselokale, nærmest havde indtaget det og sov der på luftmadrasser og så videre. Og så blev vi enige om, at det kunne vi ikke blive ved med at bo på skolen, så vi lavede en Kickstarter for at udvikle Forced. Og så den gik så hjem, så vi fik nogle dollars, som vi kunne leje et hus for. Så vi flyttede alle sammen i et hus, nærmest som sådan et pro-gaming-hus, ligesom sådan nogle hold, man ser. Men bare for at udvikle for os, så boede vi der og sov der. Vi var i hvert fald fem, der sov der, og så firmaet har været alt fra 10 til 20 mennesker, der har været inde over det. Og i dag er vi så flyttet til København og bor i kontor der, hvor der stadigvæk er 4 af os, der sover der og arbejder fuldtid på for os. Hvad er det næste skridt for jer? Det næste skridt, det er, at vi skal lave Forced færdigt. Det er ikke helt færdigt endnu, men det er snart færdigt. Det kommer her den 24. oktober på Steam. Og så skal vi lave det færdigt og support det og lave udvidelser til det og få det på andre platforme, sådan noget som Xbox, PlayStation, hvad vi nu kan komme på. Og så må vi se, hvad det næste projekt bliver. Held og lykke. Tak for at deltage her. Jo, tak. Abonner på vores kanal og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.